Det er fordi, at Theo... Åh. Oh. For Theo, Theo og Myggen. Theo, Theo og Myggen. For Andreas Bo. Andreas. Andreas Floyd. Nej, siger Andreas Bo. Svend Poulsen. Nu er det tid til at... Nu er det tid til at få Natasja Crones tv-programmer tilbage. Tio, tio. Michael Jobtræning Krone, her han.